Velkommen til jer, Annemette og Kisser. Tak skal du have. Hvad synes I om at komme herud og se Smil Internetavis i dag? Det er da fantastisk. Nu har vi jo hørt så meget om det og var inde og besøge dig i Aarhus. Så det er da lidt hyggeligt at komme ud og se til dig igen. Men I er jo krammer. Hvordan blev I egentlig det? Ja, hvordan blev vi det? Ja, jeg blev førtidspensionist, og så skulle jeg have et eller andet at lave. Og så blev jeg krammer. Det startede med at være på julemarkedet, og det faldt lige i min gode stil og kom afsted der. Det var sådan rigtig hyggeligt, og sådan. Så fik jeg en stand på Det Blå Marked i Låsby. Så fandt jeg ud af, at jeg ville egentlig gerne ud om sommeren. Så nu er jeg så ude om sommeren på markedet, hvor Kisser og mig vi følges ad. Ja. Og om vinteren der tager vi på julemarkedet også. Ja. Så vi er stadig hele året. Ja. Er det sådan noget med, at når I tager ud og er krammer, så er det også sådan noget med, at så møder mange andre mennesker også og snakker med dem om de ting, altså selvfølgelig om de ting, de køber, men nogle gange måske også nogle andre ting. Altså. Ja, man får en del venner, altså ja, nye venner, ikke? Altså man møder jo rigtig mange forskellige mennesker ja, på vejen rundt, ikke? Ja, ja. Så jo, altså... Er det også det, der gør det spændende at være det? Så? Ja, fordi så møder man dem jo igen næste ja, år, og så... Nej, hej, ikke også? Og ja, så ja, ses man igen, ikke? Ja. Nogen ses man så sammen med privat også, ja, men andre dem ser man jo så kun den ene gang om året, man mødes med dem på det marked, ikke? Ja, ja. Men mange er jo så også på de samme markeder, som vi er. Det er jo, så man ser selv sådan noget. Det er rigtig spændende, faktisk. Det er rigtig hyggeligt. Og nu ved jeg så også, at du, Annemette, du har faktisk dit eget lille firma, som du kører med. Ja. Men Kisser har også en eget firma. Ja. Vi har hver vores. Så. Hvad, altså, er det mere gamle ting, I kører med, eller hvad? Nej, det er kun nye ting. Kun nye ting. Kun og nye hvad ting. Er de nye ting? Hvad kan de være? I år har vi haft meget tøj med. Legetøj. Vi har lige fået nogle kæmpe store fjernstyret helikopter også. Ja, wow. Må jeg ikke sige. Så der er lidt af hvert. Ja. Og jeg har så blandet af nyt og gammelt. Ja. Sådan forskellige. Er der nogen, der for eksempel kunne finde på at ringe til jer og sige, at de for eksempel måske gerne vil have noget af de ting, I sælger eller hvordan? Ja. Er der nogen, der gør det rent og siger, det der og det der vil vi have, og vi vil have det nu eller? Ja, det er der. Det er der nogen, der gør. Ja. Hvad går I, tager I så ud til dem med det, ja, eller hvad? Okay. Men hvordan er det så at tage rundt på markederne og møde mennesker og sådan noget? Jeg ved for eksempel, I var nede på tango, det mødte jeg jo da lidt, ja, ikke to. Men hvordan var det bare egentlig sådan at komme rundt og møde folk på de her markeder og høre musikken og hvad der sker? Det er jo altid hyggeligt. Det er virkelig hyggeligt. De fleste markeder anstrenger sig rigtig, rigtig meget for at få nogle gode navne ind, så de også trækker kunder og publikum til. Og det nyder vi jo så godt af, når vi er på pladsen, ikke? At vi også kan gå ned og høre det. Nogle steder skal vi betale for at komme ind. Det synes vi så er lidt øv, fordi vi betaler i forvejen for at ligge på pladsen. Så vi synes, det er lidt strengt, at vi så også skal betale for at komme ind ned i teltet. Men andre steder, jamen, der går vi bare ind og lytter til musikken og sidder ved bordet og snakker med de andre krammer og hygger os. Jamen, aftenen er der rigtig sammenhold. Ja, det er der. Blandt krammerne og betalende. Ja. Det er rigtig hyggeligt. Og I er så også begge to i forhold med, du er i forhold med Tue, som vi også har mødt, og du er i forhold med en der tidligere var på, som vi så også kom til at ind på der. Det er rigtigt. På krammer. Ja. Men hvordan har I fundet ud af det? Altså, hvordan har I fundet jeres partner og sådan noget? Jeg har været på taget buskørekort, hvor jeg var arbejdsløs, så tog jeg buskørekort, og der mødte jeg min kommende mand. Vi skal gifte sig den 12. i 12. så. Okay, tydeligt. Jo, tak. På Randers Rådhus, så jo. Det var der, vi har lært hinanden at kende. Og jeg mødte min mand på markedet. Han gik jo som vagabund rundt på markederne, og jeg kendte ham i mange år, og pludselig så satte pling, og vi blev gift sidste år.
på marked, på Grenaa marked. Ja, på Grenaa marked. Ja. Så der sker mange ting. Det var rigtig hyggeligt. Så de er jo, de er med os og hjælper med at stille op. Ja. Og det har vi lidt svært ved. Og selv få teltene til stillet op og sådan noget, så der er de med at hjælpe os med det. De tager det tunge. De tager det tunge, ja. Så kan, man, kan man leve af at være krammer? Nej. Nej. Det kan man ikke. Det er kun for sjov. Ja. Ja. Det kan man ikke. Det kunne man for, jeg tror, 10-15 år siden. Ja. Ikke i dag. Ikke i dag. Nej. Det er mange af markederne for, for mit vedkommende i år har været penge med hjemmefra. Det har der også været for os. Ja. Så det er for hyggens skyld, og det er for at komme ud og være sammen og, og se, om man kan komme af med nogle af de ting, man har. Men det er i hvert fald ikke noget, vi tjener noget på. Og man skal ikke gøre for pengene, for nej, så får man ikke noget ud af. Det gør man ikke. Det gør man ikke. Hvad synes I så om, at der er nogle handicappede, der laver medier, så vi laver en internetavis? Jeg synes, det er kanon. Ja, det synes jeg også. Simpelthen. Det er fantastisk. Det er helt sikkert. Jeg har jo selv en faster, som arbejder sådan og bor på et hjem, ligesom vi gør også. Så jeg ved, hvordan det er. Ja, du kender hende jo også. Jo, jeg synes, I gør det godt. Ja. Helt sikkert. Det er virkelig fint. Nu er, ingen, nu, er jo, nu er vi jo kommet herind under Ilmetoften, som er en stor fabrik, kan man godt sige, hvor, så, hvor som er flere værksteder. I så lige et af værkstederne lige før vi kom herover til interviewet. Hvad synes I om sådan noget, at, at, at man samler sådan flere ting på et, et sted? Jeg synes, det er godt. Så har I noget at lave, i stedet for at man bare bliver sat hen i et hjørne. Helt sikkert, altså. Ja, der, opstår, der må jo også kunne opstå en masse venskaber og kammeratskaber, ja, når, når man er et sted som ja, sådan, i stedet ja, for at man sidder i hver sit lille kaninbure, ikke? Ja, så ja, helt sikkert. Hvorfor skulle der ikke være lige så gode muligheder for, for jeres del som, som andre? Ja. Jeg synes, det, det er bare som det skal være. Ja. Hvor, hvor lang er sådan en krammersæson? Ja. Altså vi har jo, vi er jo krammere hele året rundt, fordi som sagt, vi tager både på julemarkedet og sommermarkedet jo også, så det er jo hele året. Men selve udesæsonen, den går fra maj og så ind til september. Ja. Hvor Tangkrogen, det er vores første marked, og så Hammel, den kommer her den første, eller, ja, den første weekend i september. Ja. Det er det sidste marked, vi er på. Af udendørsmarkedet. Så begynder det at blive for koldt. Ja, så bliver det for koldt. Så gider vi ikke være ude mere. Så tager vi julemarkedet i stedet, for de er jo indendørs. Ja. Men hvad, hvad får jeg så til, at I siger, at I ikke tæller noget ved det? Altså, er det simpelthen bare lysten og, og til med nye mennesker og sådan noget, at, der får jeg til at, at være det her? Lige netop. Ja, vores sommerferie. Ja, det er vores sommerferie, ja, altså på udendørsmarkedet, ja. Ja. Det er ja, det. Men hvad lever I så af, når, når I siger, at I ikke lever af at være krammer? Hvad lever I så af? Pension. Vi har begge to pension, ja. Ja. Går det? Altså, kan man hænge de ting sammen? Altså, kan det gå rundt? Eller? Det kan lige løbe rundt, men heller ikke mere. Ikke mere, nej. Nej. Det kan det ikke. Altså, specielt i år har været... Den har været rigtig slem. Den har været rigtig slem. Altså, der kan man virkelig mærke, at det sidste af krisen, den... Den bider nu, ikke også? Altså, folk holder virkelig på deres penge, og de tænker sig utrolig meget om, inden de køber noget. Og sådan, man kan også høre det med børnene, der gerne vil have noget. Nej, vi ser lige om, når vi kommer længere hen, ikke? Altså, de, folk passer på deres penge lige nu. Og jeg tror, det er den, det er den sidste del af krisen, nu inden reform og så videre kommer, at, at de lige... Det er efterdønningerne af det. Men jeg håber, eller vi har hørt i hvert fald, at 1-2 år længere frem, så begynder det at, at blive bedre igen. Ja, så skulle det vende, så vi, ja, vi skulle få så bedre. Hvis vi kan holde skinnen på næsen i det næste par år, så, så er vi nok også krammer til den tid.
har en idé om, hvordan man kan finde sponsor, og vi, der er ingen grund til, eller der er jo ingen hemmelighed, at vi har brug for sponsor for at kunne, overhovedet kunne køre den her internetvis. Har I en idé om, hvordan man kan finde sponsor? Ikke sådan lige. Nej. I har ikke nogen sponsorer ude for jer, eller hvad? Nej, ja. Desværre. Ja. Det kunne være meget godt at blive sponsoreret. Ja. Det gør vi desværre ikke, nej. Ikke lige. Der skal man nok ud og stemme dørklokker rundt til de forskellige virksomheder. Der er også interviewet nogen, der måske får... Der er penge nok. Ja, så er vi de forkerte i. Sidste år til jul, der gav vi nogle gaver ud til klovnen ude på hospitalet. Ja. Mm-hmm. De ville gerne have nogle gaver. Og der gav vi nogle gaver, nogle legesager og sådan noget. Så vi har sponsoreret en lille smule, men... Ikke det store. Nej, ikke det store. Jeg tror, det er det, så vi vil sige tak, fordi vi kom lige. Selv tak. Selv tak. Det var hyggeligt.